Halløj, og velkommen til. Ja, der kommer en ny update i Fortnite. Men det skete først sådan midt undervejs, da vi var i gang med at spille. Så den første del af videoen, der er det mig, der prøver at lege lidt med SMG. Fordi det er, jeg har aldrig været det største SMG-gamer, så jeg prøvede at bruge den lidt. Det gik ikke særlig godt. Så kom der sådan en live-update, sådan sent om natten. Eller sent om natten, det var ved ni-tiden, tror jeg, den kom. Hvor at Tac Shotgun og Infantry Rifle kom tilbage. Og det var meget grineren, fordi Infantry, den har altid godt kunne lide Tac Shotgun. Jeg spiller lidt med den, men jeg vil hellere en pump. Det der så dog er med det, det er, ja, den første del, hvor der ikke er update, der fungerer lyden. Den anden del, der har lige pludselig valgt mit spil at sige, eller min OBS at sige, at hey, den kan jeg ikke optage spillet. Så der kan man kun høre mig nu, fordi der snakker, og ikke lyd fra spillet, men man kan stadig se spillet. Men det er jo ligesom det der, det er sådan vigtigt, fordi det der, at Infantry og sådan noget, det er med. Så der, jeg vil ikke hætte det fra. Fordi det var faktisk meget grineren. Så det jeg valgte, det er bare at sætte lidt musik ind der. Ja, bare sådan en lille smule musik. Og så må jeg lige leve med en video, halv video uden lyd. Det er hvad det er. Fordi jeg rent nok gør det ved det. Jeg ved ikke hvorfor den valgte at gøre det. Det kørte fint, helt smooth. Så lige pludselig står der ikke noget lyd. Ja, og det er ikke registreret, for jeg sidder ikke kigger over hele tiden på min OBS. Så ja, sådan er det. Håbentlig virker det, som det skal i morgen. Det burde det gøre, for det virker nu. Efter jeg sidder og roder det med det. Ja. Ikke mere snak, lad os bare komme i gang. Du er heller ikke langt fra level 100 nu. Du har da været en gamer den sæson. Jeg er bare en gamer. Ja, apropos gamer. Jeg læste på Twitter, at der vist snart skulle blive unvoltet både Infantryen og Tac Shotgunnen. Jeg håber, at de vælger buff taggen. Fordi hvis den er, som den er normal, så sammenlignet med en pump, så er den altså ikke særlig god. Men jeg tror, er det ikke også meningen, at du skal sådan tage et valg, om du vil skyde jo hurtigt, eller... Jo, det er nok. Der er en legendar kist. Åh. Oh. Og der er den! Du sad bare, du sad og kiggede på den. I am blind! Ej, den kan vi da godt lige poppe inden vi går derovre. Jeg synes, er det den pistol eller en SMG? Ja, i alle kister. SMG, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Altså, jeg kan godt lige skubbe den med, sådan her, der andet end en shotgun. Ja, der er SMG. Mate, jeg skal lige redde min ven her. Han har ingen respekt. Han har virkelig ingen respekt. Han er dog disrespect, måske. Gør ham, der dropper mig. Han havde ingen respekt. Han står så griner mig. Grin lige ham. Far... er han stadigvæk? Okay, nu er den død. Der var den. Jeg har ikke lige den anden. Jeg har ikke den der grin emote. Wow, den... tænker du så toxic, den gilddanser? Den gider jeg ikke lige at bruge penge på. Men du bruger penge på alt muligt andet lort. Det gør jeg, men... Ja, det gør jeg. Det gør jeg, men den der grinemode... Hver eneste gang den er i shop, så tænker jeg sådan, skal jeg... Nej, det gider jeg ikke waste mine penge på, for jeg er med til at bruge den. Oh, okay, den her SMG virker måske meget fint faktisk. Er nok. Vil du lægge den på bordet? Så er der serveret. Nej. Den havde jeg fortjent. Ja, det havde du. Det er du ikke. Wait. Den er facet. Nej! Ej, believe me. Det var fordi jeg ikke var chauffør. Jeg tror måske de har noget med det at sige. Ja, det er fedt du ikke er chauffør. Jeg skyder af ned til det. Det er fint. Wait, hvordan fik... Okay. Han var ikke manden med mest raw heal, åbenbart. Han har heller ikke noget heal, han spiller... Wait, hvordan? Piss. Oh! What the fuck? Hvad blev jeg lige skulle... Der var en bil, der kom flyvende! Wait, du er ikke... Bilby i hovedet af mig! Var det? Jeg røg derovre! Okay, så du er ikke engang min snipe. Jeg prøvede at snipe ham der med en bil. Der er andre, der... Nogen, der prøvede at snipe mig med en bil. det er den nye meta. SMG-spiller, hvor... Oh, fuck. Vi er good. Der kommer en ace. Vi skal ned. Vi er ikke good. Vi skal ned. Oh, de to her, eller hvad? Cracket den ene. Ja. Yeah. Ja, den anden er cracked også. Hvad er jo de sidste Nej, to? Nej! Vent, det er de sidste... Wait, what? Wow. Hvor var de andre? Nej, 18 HP! Ja, der er 18 her, ja. Ej, det er... Hvad, havde din også 18? Ja, det var den samme, vi skal på, ja. Nå, okay. Ja. Jeg har lige prøvet med at få en svæg. Ej, det var lidt... My bad. Der gik jeg lidt for meget ind. Du
skal du ikke komme og joink? Okay, man. Grenade! Nja! First you yoinked my kill, then you yoinked me. Det er bedre sådan. Jeg tror vide. Død. Lol. Tænk det der, hvad hedder det? Hvad hedder det? Caravan? Hvad hedder sådan noget? Nå, dem der. Camping vogn. Ja. Mange er bare én mekanik bare nu. Det burde. Kom nu. Bil. Lige. Min ven. Der er også minis her oppe. Jeg fik det. Let's go. Så det var nederen. Det var ikke så fedt. I tog nok din idu. Lige på bandis. Det kan jeg ikke nå. De giver mig. Du er sidste hold. Hvorfor er det sådan random sidste hold, der tilbage hver gang? Men der var kun én spiller tilbage, var det ikke? Nej, der er to. Der er nogen bag dig. Det er dig, er det ikke? Yes. Hey. I am somebody. That I used to know. De har fået sådan en god kiste derinde. Der er en, der står FK midt i fight. Cracked en. Det vil sige, at der er to, der er cracked her. Og her er jeg kød. Fucking crazy banan. Banan! Bananen er ikke blevet stadig. What the fuck? Var det ikke? What? Bananen, han survivor. Var han survivor? Indtil han ikke var mere. Ja. Yeah. Let's go. To the mall. Today. Let's go to the mall. Let's go to the mall. Hold kæft. En, der er hvid nede ved trucken. Let's go to the mall. Today. Let's go to the mall. Hold nu kæft. Let's go to the mall. Hold kæft. Hold kæft. Den ene, han er hvid. Rigmands mix. Ja, ja. Gønne, hvad laver du? Han er cracked. Sådan. Jeg gjorde det med... Jeg var så tæt på at joinke det. Ja, og det er fortjent. For kæft, jeg har mange ting med SMG. Det var helt med blot. Det var fortjent. Okay. Jeg kan høre en anden bil ved siden af os. Yes. Årligt, så er det godt vores bil. Noget. Knocked! Det var en anden bil. Wait, hvordan? Han ved. Wait. Bil! Move! Flip. Thank you. Åh, P90, det er godt, når jeg er en SMG-spiller. Fuck, det er godt loot. De er mad! Ja, det er de. Men hvorfor ham der, han sad bagpå, og han havde ikke... Han havde ikke noget skjold. Og de kørte rundt med et stort skjold. Det skulle de lige gemme til, når de kom ind. Og det var jo sådan en fejl. Hvordan er de bygget ind i stenen? Nogle hulemennesker. Nogle ugerbukker? Yes. Den er der fra Zulu, der er sted. Yes. Du. Zulu. Åh, vi er en trio. Prøv at se ham. Han er blevet sin sten. Lige sådan gingerbread. Ja, yeah, det er faktisk det. Jeg gider ikke have venner med dig. Vent! What the fuck? Kønne! De var to! Det vidste jeg ikke. Han så der. Baiter du bare lige ind? Det var faktisk ham, den anden, der baitede mig. Det var fucking smart, det der. Jeg tror kun, der var en. Han er meget hvid. Jeg ramte ham 222, så... Hun ser meget lige under aften, så er noget ud. Men vi skal ind til ham, alligevel. To tilbage. Ja, yeah, så bliver vi nummer to igen. Åh oh, nej, not again. Bare Jan Ulrik, mand. Nevi 2. Nej, det er ikke sådan. Jan Ulrik. Det er Jan Fytlik. No man. Jeg synes, min version er bedre. Skrællet, han er meget skrællet. Hvor er lige skrællet? Jeg er også skrællet.
Han ramte 20 før ham. Jeg er fuldt skrællet. Han er en laser ham der, det har jeg sagt til dig. Kan du få ham til at pige? Sagde du ikke, han var en laser? Det troede jeg havde sagt. Ja, han er op. En gamer som ham, han dør ikke bare lige sådan. Nå, der ramte den ene. Det var ham laseren, så er vi ikke så bange mere. Du var det. Vi bliver to igen på grund af din SMG. Ah nej, believe. Ej, 19. Kæft, det er masser af damage. Ja, ja, ja. Prøv at se. Pro SMG-spiller right here. Var han hvide egentlig stadig? Ja, han havde skjold, men han er ikke meget HP. Jeg tror, der gør... det jeg tror, der sker, det var, at jeg ramte ham med to explosive fra buen. Og så bakkede han bagud, og så tror jeg, han røg ned. Med vandfaldet. Men han nåede at gribe sådan undervejs, men ikke... Ja. Oj. Røg han ned? Ja, men der er også en platform under ham, der greb ham. Og så overlod han med cirka... Og den er, hvor du kan spawne en kist? Ja, ja. Den lander på med cirka 5 HP. Ej, okay. Sød og sød. Ja, de her... De... Og derfor han kunne se mig. Hvad er det worth? Det var nok et nej. I doesn't see me, yes he does. Ej, han dog mig! Okay, det var derfor han kunne se mig, ham den anden. Han var sådan, han var ikke oppe på broen, han var sådan gået ned på siden. Og det er slet ikke over bare. Ja, prøv at se, det var det der jeg var mod. Ja, jamen det var sygt. Og jeg havde ikke masse debut, prøv at høre det der. Wow, der... Okay, der skiftede det. Det blev sgu mærkt. Ja, det gør det. Hvem har trykket på kontakten? Jeg tror måske, vi skal... Nej, what? Live update, Nufi. What do you mean, what? Wait, jeg er lige wait, på, what? Jeg er lige på Twitter her. Wait? Fortnite status har lige skrevet... Two favorite return. Unvolted the tactical shotgun and infantry rifle. Og så double chance for at finde crafting parts på gulvet. Og så er der 50% increase på mechanical parts for biler, med improved loot ved at fiske, supply drops og bugger chests. Jeg er ikke kommet ind. Wait, what? Ja, de er back on. Jeg har lige fået sådan en besked, da jeg logger ind igen. Back on, vaultet. Nå, skal jeg også lige logge ud, tror du? Altså bare, ja, prøv at gøre det for en sikkerheds skyld, måske. Nej, vi kan ikke spille et spil sammen, hvor det ikke er checking for updates, står der. Ah, okay. Ellers så render folk bare rundt med tags i dit spil, og i mit spil, så er de bare på våben. Det ville da kunne noget. Jeg har en makeshift her. Okay, man kan stadig kun lave dem om til de to der. Okay, så nu skal jeg finde den på jorden. Ja. Yeah. Eller en kiste, som jeg lige gjorde. Let's go, champ. Kønne, hakker jeg meget ud hele tiden, eller vælger du bare at lade være? Jamen, jeg var bare lige meget... Jeg har lige en guld tag og en guld infantry. Jeg skal lige prøve. Så kan jeg godt smide pumpen. Nej, han er et HP! Hvid skin der. Det var faktisk et HP. Nu kommer de andre bare. Ja. Look at these. Jeg stikker. Den har du. Du tanker bare. Sådan der, Gønne. Ja, men jeg overvejer det, men nu... Jamen, det er fint, I kan holde i bund. I er så dygtige. 18 minispummer lige nu. Den gør stadig ondt nu, for... Oh my god, get fucked! Så kan jeg så ikke ramme med taggen, det er så... Han er mere end et HP. Nå, han er lidt hele så. Jeg ramte ham med 160 eller sådan noget. Okay, den gør stadig ondt. Holy shit. Nå. Det er nok. Au, for helvede, mand. Den gør det også. Så kan jeg så ikke ramme med taggen. Eller spoon. Hvad er du? Jeg førstede dig. Vi går lige herind nu. Yep, jeg løber lige mens. Mens du lige er i gang med dine fjollerier. Tjekker. Okay. Tak. Godt tjekket. Hvor er nice. Der er ikke nogen opkønne. Okay, super. Uffi. Jeg har sagt det. Jeg prøvede lige at snipe ham med en pin. Vi skal også videre. Jeg ved ikke, om jeg rammer dig her. Det gør jeg ikke. Godt. Nej, kønne. Jeg er aldrig blevet ramt af dig. Det var lige før, du sådan en rigtig god line-up igen til en skraldespand. Er den der inde egentlig? Nej. What the fuck? Men du med bare jeg gætter, bare hul igennem mappet. Ja, men du med bare gætter nej. 89 på en, ja. Ramte den 120.
Pin! Han ramte 19 hvid. Han ramte 19 hvid igen. Wow. Og åbne lige op, de vil gerne. Hvor er min pin? Jeg ved, jeg har en shockwave, hvor alligevel åbner de op. De er syg i hovedet. Men jeg tager en stinkfisk her. Dragon den ene. Hvor er de henne? En shockwave. En ud i zonen. Jeg stinkfisker dem en. Jeg fik den ene med en stinkfisk. Nice. Jeg ved ikke, hvor den anden er. Han er heroppe. Jeg smed min infantry dog, men den er nok også gjort tit nu. Åh, han er her! Åh, får ham med tacken! Åh, okay. Jeg kalder den bare nu, der går ikke så lang tid. Hvis de vælger at beholde den her i spillet, så bliver den nerfed i damage. Den gør så ondt! Oh. Jamen heldigvis var det da også der havde den den her gang. Ja. Ej, du er worth fucking til gud. Jeg har ikke prøvet at blive ramt med den. Nej, det er... Nej, men du kan ikke blive ramt med masser af buer. Kæft. Men til gengæld, så er jeg lige killkongen her, kvinde. Åh. Oh. Det kan jeg ikke huske, hvornår jeg sidst er blevet. Du er alle dage killkongen. Killking. Killkongen kalder det dig. Nufi! Jeg har lige åbnet en Legendary Kist og en normal Kist. Jeg har fået to stinkbuer. Altså... Du... Jeg tror, at spillet prøver at fortælle, at du skal i bad. Jamen, det kan da godt være. Kan jeg få et andet våben? Den... Correct. Wait, han... Nice. Han skød mig igennem gulvet, hacker. Kan jeg drikker lige stort skjort. Wait. Åh, oh, han er en cool infantry. Ja, jeg havde samlet op i droppet. Nej, du kan godt gøre det. Nej. Oh. Jeg havde det i forvejen. Oh. Jeg fik en drop. Ja. Jeg kan ikke se, hvor hans hoved er. Det var ikke hans hoved. Det var helt mørkt derinde. Nå, der var jo en. Correct. Kæft, jeg har mange ting. Jeg rammer ham 5. Nå, okay. Let's go. Joink, joink. Jamen, det var fald. Altså, jeg missede... Ja. Jeg er ikke vant til med tag, det må den om. Der ligger en madkasse ind. Ja. Og der ligger en slurp, tænk det, fisk derovre. Holy shit. Skal du bruge content? Ah, content! Han er en gamer, ham der. Det var han faktisk. Han havde i hvert fald styr på, når han skulle edit og skyde. Jeg har faktisk ikke fundet en normal infantry nu. Altså, grøn eller... No. I have. Og det er jo faktisk ikke engang de normale, fordi det var dem der, det var dem der, den anden form der var i spillet først. Nej. Jo. De kom først kun i Lilla Legendary. Det tror jeg ikke de gjorde. Det var, jo. De var først kun sådan. Så senere så lavede de de andre. Nej, det var omvendt, fordi de var så dårlige længe under brugten, så valgte de at lave en bedre version af dem. Jeg tog kister op på dit Jeg har da taget op. Jeg er ret sikker på, at de havde dem først. Så kan det være, at de blev taget ud af spillet, og så kom de andre tilbage. Og så blev de nødt til at lave nogle bedre. Men... Jeg har et problem, Køn. Åh, nej. Der er ikke nogen keys for neden. Så at komme op der, det bliver umuligt. Det gør det faktisk. Jeg kan ikke smadre noget her for at få mats. Det der sker her, det er altid frygtet, det skete. Jeg blev ved med at bruge op. Din største mareridt. Jamen, det er noget nær i hvert fald. Har du stor skjold? Jo, det kan jeg godt poppe. Kom du hen? Jeg ved ikke, hvor langt. Fucking bitch. Nå, det røg langt. Jeg troede faktisk, jeg kastede det med lige op, men det kan man åbenbart ikke. Det er zonen før manden. Så går jeg i forvejen ned i junk. Nej. Kom igen. Komi. Kom igen. Nu har jeg ikke match. Jeg prøver. Nej, mand. Oh. Gamer. Ja, fedt, jeg lige har taget. Fedt, jeg lige har fået skjold, mate. Jamen, folk de... Au. Wait, er Lambos de nye taxa? Lige før, jeg tror det.
Du har den der, kønne. Han er 1 HP. Så bliver han granatet. Det der ild, der er lige over os. En restskin, han har meget løv. Okay. Ja, yep. Ja. Oh, fuck. Det er en fucking bushman. Ja, han har en pump, og jeg kan ikke sætte den væk der. Ej, okay. Fint nok, at tænker kommer tilbage nu, men pumpen er altså stadig bedre. Kæft, den går bare meget mere ud. Hvis man er dårlig, ja. Ej, det bliver sidste gang. Ej, jeg vil stadig tage en tag off spawn frem for en, både en makeshift og en drum ting der. Men når det første til sidst, så vil jeg have en pump.